så kan ordene til fare for sig selv og sine omgivelser begynde at ringe ind i hovedet på mig. Og samtidig så kan jeg ikke være med at synes, at det er lidt interessant med et menneske, der oplever verden på en anden måde end mig. Jeg tiltrækkes, men hele tiden med et forbehold. Fordi jeg er bange for, at ordene, de siger, skulle optages inde i mig, og jeg selv skulle blive syg i hovedet. Tænk, hvis jeg skulle blive et råbende, ensomt menneske på en S-togstation. Der er også forskellige grader af sindssygdom, og der er forskellige måder at være sindssyg på. Og jeg kan også være meget bange for andre sindssyge, hvis de er det, man kalder psykotiske. Det vil sige, hvis de er faktisk det, du kalder sindssyge, ikke? Altså hvis de ingen kontrol har over, hvad de selv tror, hvad de selv ved. Hvis de har hallucinationer, de sanser ting, som andre ikke kan føle, andre ikke kan se. Sådan nogle ting, det bliver jeg også bange for. Men det jeg har, det er mere sådan nogle nærpsykotiske træk. Og det vil sige, at jeg har den der følelse af, at verden er et skuespil. Følelsen af, at jeg ikke kan stole på mine sanser. Det er en følelse, som gennemsyrer alt, hvad jeg gør, alt, hvad jeg tænker. Men det er ikke noget, som ændrer, at jeg kan sidde og snakke med dig, for eksempel, sådan stille og roligt. Det er bare en følelse, jeg har. Men det er nok til, at jeg har fået diagnosen skizofreni. Jeg mangler en del af den der sociale evne, som andre har, til umiddelbart at glide ind i et selskab og tale med den ene eller den anden osv. Men det er så igen noget, som mange kender, uden at de nødvendigvis er skizofrene, ikke? Altså. Men det er sådan set det største handicap for mig i forhold til andre mennesker. Der er også nogle handicap i forhold til mig selv, men igen, jo dybere vi kommer ned i, lad os kalde det sygdom eller tilstand, eller hvad det nu er, jo mindre bliver jeg i stand til at adskille det fra min egen personlighed. Ikke? Altså det er ligesom om, spørgsmålet kunne lige så godt være, hvad er problemet ved at være dig som person, ikke? Altså, det er svært at svare på, fordi man kender ikke andet, vel? Jeg ved ikke, hvordan det ellers kunne være. Jeg kan kun høre på andre og høre, hvordan de beskriver deres liv, hvordan deres liv er, ikke? Så der kan det godt blive misundelig nogle gange, når jeg hører, at de kan gøre det, og de kan have et arbejde og kan leve i høj grad uden angst og så videre, ikke? Altså. Har du et godt liv? Ja, det er et svært spørgsmål, fordi det er det her med livskvalitet, ikke? Altså, hvad er livskvalitet, og hvem definerer, hvad der er livskvalitet? I en eller anden forstand synes jeg har et godt liv på den måde, at jeg synes, jeg har et godt hoved på nogle måder. Jeg synes, jeg kan skrive og så videre. Og det er jeg glad for. Men altså, hvis man skulle måle mit liv efter så Ventegods livskvalitetsmodel, så ville det sgu ikke være noget særligt godt liv. Men hvorfor synes du selv, at du har et godt liv? Hvorfor jeg selv synes det? Nej, synes du selv, at du har et godt liv? Hvis nu du ser bort fra, hvad andre mennesker vurderer. Ja. Nej, det synes jeg ikke. Hvorfor ikke? Der er lidt for meget lidelse. Det er der. Men jeg synes også, der ligger en styrke i at kunne sige til sig selv, og komme over det der og sige til sig selv, at på trods af, at mit liv måske ikke har været så skide godt, eller er så godt, så ligger der også en styrke i at kunne sige, at jeg vil det godt.
godt være, at det virker som om, at vi kommer hurtigere frem i livet, hvis vi ignorerer alle de abnorme og mærkelige. Men der er en klog mand, som har sagt, at menneskeheden kommer ikke hurtigere frem end dem, der går bagerst. Og det kan jo godt være, at ham der bagved, han har opdaget et eller andet, som vi andre har overset. På næste tirsdag, så er min organismes univers fuld af mænd, sex og kærlighed. Peace.